Yes. Så er vi næsten hjemme fra årets Fanø Sommerkop 2008. Med 3 dages hårdt og druk. Og så er nogen, der spørger sig selv, hvor er ham der, den hårde discjockey, der hedder Kim Birk. Skal vi gå op og se, hvad han laver? Sover som sædvanligt. Har du noget at sige til de seere, Kim Birk? Presse ingen adgang heroppe i VIP. Og det er altså ikke fordi vi drikker sprut her, men vores tag det er utæt. Men vi ses jo bare til næste år, gør vi? Det gør vi i hvert fald.